Velkommen til denne meditation. En kærlig invitation til at finde vejen hjem til din indre ro og balance. I en travl og måske overbelastet krop, og med et sind, der længes efter en følelse af fred. Lad dette øjeblik være din helt egen oase. Et trygt og nærende rum, hvor du kan give slip på tanker og følelser, og i stedet finde ro i nuet, i din krop, og lade alt andet glide væk. Start med at finde et roligt og behageligt sted, hvor du kan være uforstyrret. Gør det til et øjeblik kun for dig. Hvis du foretrækker at sidde, så find en blød pude eller stol, hvor du kan sidde oprejst og afslappet. Hvis du ønsker at ligge ned, så sørg for at ligge et sted, hvor din krop kan slappe helt af. Dæk dig gerne med et tæppe, da kroppen kan blive lidt kølig under meditationen. Tag dig tid til at finde en stilling, hvor du føler dig tryg og tilpas. Når du har fundet dig godt til rette, luk øjnene blidt, og lad os begynde rejsen ind i ro og balance. Vi starter med at finde ro gennem åndedrættet, dit anker i nuet. Tag en dyb indånding gennem næsen. Mærk, hvordan luften fylder hele din krop, helt ned i maven. Hold vejret her i 3 sekunder. 1, 2, 3. Og pust langsomt ud gennem munden, som om du puster gennem et sugerør. Lad udåndingen være langsom og kontrolleret. Og mærk, hvordan kroppen begynder at slippe sine spændinger. Gentag dette 3 gange. For hver indånding inviterer du mere ro ind. For hver udånding giver du mere slip på uro og stress. På din næste indånding, før da din opmærksomhed til dine fødder. Mærk, hvordan det føles mod underlaget. Træk vejret ind og forestil dig, at roen spreder sig op igennem dine ben. På hver indånding bevæger denne rolige energi sig op igennem kroppen. Fra fødderne til hofterne, fra maven til brystet, fra skuldrene til toppen af hovedet. På hver udånding giver du slip på spændinger og stress, som langsomt smelter væk. Forestil dig nu, at der vokser stærke, dybe rødder ud fra dine fødder. Disse rødder er kraftfulde og levende, fyldt med energi og forbindelse til jorden. Mærk, hvordan de langsomt begynder deres rejse nedad og graver sig igennem moder jords forskellige lag. Først bevæger rødderne sig gennem det øverste, bløde lag af muld og jord, fyldt med næring og liv. Her opsamler de jordens naturlige ro og stabilitet.
Dernæst snurrer rødderne sig nedad gennem lag af sten og mineraler, hvor de møder en gammel og vis energi, der har eksisteret i millioner af år. Mærk, hvordan den dybe jordiske kraft begynder at fylde dine rødder med en følelse af styrke og stabilitet. Endelig når rødderne helt ned til moder jords kerne. Et sted af intens varme og pulserende energi. Her forbinder dine rødder sig til jordens hjerteslag. En dyb og konstant rytme, der skaber tryghed og balance. På hver indånding, træk denne nærende, rolige energi op igennem dine rødder. Lad den stige langsomt op gennem dine fødder og videre op igennem din krop. Forestil dig, hvordan den spreder sig som en blid varme, der fylder dig med en dyb, dyb følelse af stabilitet, sikkerhed og ro. Løft derefter din opmærksomhed til toppen af dit hoved, dit kronecenter. Forestil dig, at der er en lysende åbning, hvor du kan modtage lys og kærlighed fra universet. På hver indånding strømmer dette lys ned i din krop, fyldt med fred og klarhed. Lad det møde energien fra jorden i dit hjertecenter, hvor de to energier smelter sammen og skaber balance. Forestil dig nu, at alle dine bekymringer, tunge tanker og stress samler sig i en kugle af energi foran dit bryst. Se, hvordan hver bekymring bliver en del af denne kugle. Hold denne kugle i dine hænder strakt ud foran dig. Mærk, hvor tung den er. Men også lettelsen ved, at den ikke længere er en del af dig. Forestil dig, hvordan universet med sin kærlige visdom tager kuglen fra dig. Se for dig, hvordan kuglen bliver transformeret til rent lys. Den eksploderer og spreder sig ud over himlen, fyldt med kærlighed og heling. Kan du mærke letheden i din krop? Forestil dig, at universet sender lys og energi tilbage til dig. Som en blid strøm, en blid bølge, der fylder hver eneste celle, hver eneste muskel, hver eneste knogle i din krop. Lad denne strøm fylde dig med ro, glæde og med styrke. Mærk, hvordan din krop føles lettere og dit sind mere klart. Forbind dig igen med dine
vejrtrækning. Tag nogle dybe indåndinger ind igennem næsen og pust ud igennem munden. Når du er klar, lad din vejrtrækning finde sin naturlige rytme. Begynd langsomt at bevæge fingre og tæer. Mærk, hvordan kroppen føles afslappet og genopladet. Åbn blidt øjnene og bær denne følelse af ro og lethed med dig resten af dagen. Du kan altid vende tilbage til denne tilstand, når du har brug for det. Tak for at give dig selv dette øjeblik. Namaste.